Hej og velkommen tilbage til Case Simulator. Hej og velkommen tilbage til Case Simulator med mig. Så i dag der skal vi åbne e-sports cases. Der er nok tre, ligesom sidste åbne Arms Steel. 1, 2 og 3, og nu er det e-sports case, og så e-sports winter, og så e-sports sommer. Så vi starter bare med en basic en e-sports case. Skal jeg lige have det her på? Det glemmer jeg. Og ja, som I kan se, jeg er startet forfra. Så ja. Okay, så lad os se, hvad der er hernede. Den her P250, den ser ret fed. Eller, det ved jeg faktisk ikke, om den gør. P90? Den er den. Death by Kitty. Den er fin nok. MVP også. Den er nice. Og AK også var nice. Lad os prøve. Og vi får Galil. Okay, det er fint nok. Okay. Minimal wear. Det er fint. Det er ikke den værste, jeg har fået indtil videre. Det er faktisk en af de bedste, tror jeg. Jeg ved det ikke. Den er... Nej, det er ikke... Nej, jeg synes, den er ret grim. Det ved jeg ikke. Nej, jeg kunne have fået ABP. Men nu får jeg P250, det er fint. Okay. Og nu får vi... Nej, det var en stat trick. Og jeg ved godt, sidste episode, der sagde jeg hele tiden Star Trek. Jeg skrev også i videoen sådan, hvor jeg rettede sådan stat trick. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kaldte det for Star Trek. Jeg tænkte sådan... Ja... Jeg ved det ikke. Men den sidste. Og jeg får en famous. Nej, det... Er skinnet, det er sådan lidt... Det er fint nok, men jeg synes, det skal være en anden farve. Fordi sort, synes jeg, det er bare sådan... Kedelig farve til CSGO. I don't know. Og der er også hop videre til vinter. Det der famous ser lidt underligt ud. AK, den ser vildt nice ud. Det ligner, at den er lavet ud af med... Stil. Stål. Og vi får... P250. Ikke den fedeste, men... whatever. Jeg kunne have fået AVP der. Og så får jeg bare det samme. Det er bare typisk. Jeg får altid det samme. Og den koster der en, der er mindre. Galil? Lol. Der er ikke sådan 0. Det er lidt ligesom andre. Det er kun 0,28. Okay. Der var en rød! Det var en... det var en X-ray M4A4. Nej, den er lige der! Og så får jeg bare en Nova Ghost Camo. Og den er faktisk ret nice. Så fik jeg Noah, altså. Nå, sidste gang, hvad får jeg? Jeg får noget lort, skal jeg ved. Ja, en G3SG1. Hold da op i den. Ja. Den er sådan lidt kedelig. My heart sings. Ja, lad os se, om den kommer op. Og lad os se, om mit hjerte kommer op igen. Hold da op, der er mange ting nu. Eugenen ser nice ud. Den ser virkelig fed. Og M4A4 den ser virkelig, virkelig fed ud også. Og AK den ser lidt standard ud. Nova ser også fint nok. SSG den ser også ret nice ud. Okay, vi prøver. Og vi får en blue sikkert. Okay, vi får en purple block. Det minder mig om den der, jeg lige har fået pistol. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Var det? Jo, det er P250. Det minder mig om den lidt. Altså, det er det samme med... Det er det samme steel. Eller det er det samme med skins.
SSG, det var den jeg vil have. Dark Ward, den ser ret nice ud. Jeg ved ikke helt. Det ser fint nok ud. Boom. Nej, der er en stat track af Nova. No. No. Men den her shotgun, den er virkelig fed. Eller ikke virkelig fed på den måde. Men den er virkelig god, synes jeg. Jeg kan allerbedst i den shotgun af alle. Nej, der var en rød. Og nu er Nova selvfølgelig. Og så får jeg bare det samme. Yeah. Lad os prøve sidste cases for i dag. Og jeg får bare det samme. 3 gange i træk. Og det skal være med det field teste. Yep. Det kostede 0,12 på alle de tre sidste cases. Wow. Okay. Så jeg har tjent $9 og brugt $68,5. Og så har jeg fået 12 blues og 3 lilla. Og that's it. Jeg har ikke engang fået nogen stat trick eller et eller andet. Jeg har bare fået det. Okay. Ja, yeah, det var ikke den... Ja... Yeah, ikke den mest... Eller ikke den bedste episode. No. Men det var det. Så ja, mange tak for at du så med i den her episode af Case Simulator med mig. Husk lige at like, comment og subscribe for... Ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det... Jeg tabte min iPod. Sådan der. Lad os bare sige, min iPod den ligger ovenpå sådan en køkkenrulle lige nu. Det der en køkkenrulle holder ting. Og så faldt den bare ned på mig og sådan, nej. Men så ja, mange tak for at I så med. Og vi ses til næste case simulator med mig.